Danmarks superfilosof Søren Kierkegaard ville have fyldt 200 år i dag. Kierkegaard, han voksede op i Københavns guldalder, hvor dansk kultur virkelig eksploderede. Det var her, hvor store kunstnere som Adam Oehlenschlæg og Grundtvig, B.S. Ingemann, H.C. Andersen og Bertel Thorvaldsen var i deres S. Nu har en ung forfatter og historiestuderende sat sig for at lære skolebørn om Søren Kierkegaard. Godmorgen og velkommen til dig, Mads Tobias Bundsgaard. Du har skrevet den første undervisningsbog for børn nogensinde om Kierkegaard. Og velkommen til jer, Jana Bæk og Silas List. I har læst den her bog, som netop hedder Sørens. Men Tobias, hvorfor skal danske børn lære om Søren Kierkegaard? Er det ikke nok med H.C. Andersen? Nej, det er ikke nok. Det er overhovedet ikke nok. Man skal lære om Søren Kierkegaard, fordi at Søren Kierkegaard er den største tankekirurg, vi nogensinde har haft i Danmark. Han er kirurg på den måde, at han ligesom går ind i hovedet på os mennesker, og så tager han de tanker ud. Alle tanker, han nu kan finde, så lægger han dem op foran sig. Så kigger han på dem, og så ser han bare meget mere end alle os andre. Og det har lært ham om, hvad det vil sige at være menneske. Om, hvad det vil sige at tænke over tingene. Og at nogle gange ikke gøre det, som man faktisk har lyst til. Og den beskrivelse... Ja, du kører færdig, gør du. Det er en beskrivelse af mennesker, som passer både på 1800-tallets København, som var det, han skrev i, på tilværelsen sådan i det hele taget, og forhåbentlig også i skolegården, som jeg har forsøgt at ramme. Det er det, fordi at Jana og Silas, I har jo læst den her bog, der hedder Sørens, og med jeres egne ord, hvad handler den her bog om, Jana? Den handler om, sådan, at Søren Kierkegaard, han bliver placeret i en 6. klasse, og prøver at være sådan et normalt barn, men får også hans sådan normale sider at vide. Ja, og hvad har du lært af den, Silas, at læse den her bog? Det er jo noget meget langhåret, noget tror jeg godt, jeg kan sige. Det er jo nogle lidt tunge emner. Det er noget med at våge. Det er noget med at være den, man er. Netop som Tobias også siger, at noget med at lægge tingene ud og nogle tanker, som man kan kigge på. Er det ikke svært at forstå? Altså jo, nogle gange, men det er sådan, man skal lære sine fejl, ligesom han gør i bogen. Og sådan, ja. Er du med på den idé om, at det er okay, at man laver fejl? Og... ja, og så er man ligesom, okay, det gik ikke så godt. Så har man lært noget af det. Og så har man udviklet sig som ja, så udvikler man sig på den måde. Mads Tobias, han læses jo i hele verden. Hans bøger er oversat til blandt andet engelsk, spansk, hebraisk, russisk, japansk og kinesisk. Og der er rigtig mange mennesker, der ved, hvem han er i udlandet. Og måske er der ikke så mange danskere, der ved, hvem han er. Nu bliver det, og jeg ved, du hader det, men vi skal have sådan en Kierkegaard for dummies. Ja. Og nu, nu ved jeg, at du siger, at nu bliver Kierkegaard fornærmet. Ja, og det gør han. Han vil blive meget fornærmet på mig, hvis han så det her. Ja. Men jeg vil prøve at gøre det kort. Ja. Det Kierkegaard vil... det er, at han vil sige til os, at vi er mennesker, og vi skal ikke tro, at vi er mere end det. Fordi at, det er faktisk svært nok i forvejen. Nogle gange er det jo ikke lige let, helt let at bare være til og bare være menneske, fordi man hele tiden tænker over, hvad man ikke er, og hvorfor man ikke gør noget andet end det, man gør. Og så kan det være en god idé at prøve at våge en gang imellem at møde f.eks. nogle mennesker, som man ikke lige havde en fornemmelse for, at man måske havde noget til fælles med, men det er jo et menneske, så lad mig prøve at møde dig der, hvor du er, og så. Så tager vi den derfra. Jana, jeg tænker på, at du er nok ligesom så mange andre danske børn, og også, nu er jeg jo 38, men jeg er også blevet stoffodret med H.C. Andersen. Og nu lige pludselig er det Søren Kierkegaard. Hvor god en idé synes du, at det er sådan en bog bliver introduceret i skolen? Jeg synes, det er meget fedt at få noget nyt stof, fordi at nu har vi jo kørt på den der H.C. Andersen i lang tid nu. Det er dejligt at få det sådan præsenteret i en let version, i forhold til, at hvis vi fik sådan hårdt stof om ham. Jeg ved, at I har lært noget hver især. Hvad har du lært ved at læse den her bog? Som sagt, før man lærer af sine fejl, som man oplever i skolen, og den er meget sådan for børn i vores alder, ikke? Og sådan... jeg ved, der er noget med fodbold. Ja, skal jeg fortælle det? Ja. Det er sådan noget, for eksempel, jeg var i den her gruppe, og så er der sådan alle de der fodbolddrenge. Så prøvede jeg ligesom at være med der, og så bliver jeg ligesom nærmere på dem, og så bliver jeg ligesom en af dem på en eller anden måde. Så noget med at være en outsider, men forsøge at... ja, og så prøve at komme ind i den anden del af klassen, hvis man kan sige sådan. Ja. Mads Tobias, du er selv en ung mand, det tror jeg ikke, jeg fornærmer dig ved at sige. Men du faldt jo for Kierkegaard i en sådan grad, at du valgte at skrive en bog om ham. Hvad er det, du synes, der sådan overordnet er så fascinerende ved ham? Det er... jeg læste en bog, der hedder Begrebet Angst,
som altså af Kierkegaard, sjovt nok. Ja. som simpelthen bare var en bog, som kom til at betyde utrolig meget for mig, sådan rent personligt. Det med, at det er ikke meningen, at det hele skal være så let, og at der bare skal være et væld af muligheder, og det er bare det bedste, at der er så mange muligheder. Det kan man nemlig godt blive lidt fortvivlet over, at du har så mange muligheder og så mange valg. Og det er okay, hvis du er lidt fortvivlet over det, fordi du er et menneske. Det er faktisk det, der gør, at du er et menneske, det er, at du kan blive lidt fortvivlet en gang imellem. Og det tog jeg meget på mig, og den visdom, jeg så der, den vil jeg gerne bringe videre. Sådan så, og nu kommer så, skal man sige, det der hele grundideen, ja. Det er jo, at når man så har mødt Kierkegaard i folkeskolen, så er du meget mere klar på at møde ham, når du rammer på ham i gymnasiet eller på handelsskolen eller HTX eller hvad ved jeg. Fordi lige nu er der sådan en Kierkegaard-forskrækkelse, som der ikke er ved H.C. Andersen. Hvor man er sådan lidt bange for, han er sådan lidt en lidt tænker. Det er noget tungsind, ikke? Jo, og det er sådan noget, som har noget at gøre med ældre tid, og man tager ikke rigtigt, det er noget med Gud og sådan noget, ikke? Det kommer ikke meget ved, men det kommer godt nok meget ved. Og det synes jeg også, andre skal have mulighed for, fordi nu er der mulighed for ligesom at åbne op i folkeskolen, sådan så de er klar, når de går videre i uddannelsen. Jeg skal lige høre kort her til sidst, Janne, for jeg ved, at du også har en oplevelse fra skolen af noget med, at du ikke var så populær, og der kunne du bruge nogle af de her værktøjer. Hvad var det? Den her bog, den synes jeg meget forklarer, at man skal være mere åben og for andres idéer. Det er ikke altid ens idé bliver taget med, og det tror jeg også mange kender. Så skal man lige gå med på de andres ting, og det havde jeg også lidt svært ved i starten, fordi jeg var vant til mit eget, før jeg kom ind i det. Ved I hvad, vi når ikke mere nu, men tusind tak, fordi I alle tre kom her i dag, og pøj pøj og held og lykke med din nye undervisningsbog. Tak. Tak.